Hej og velkommen til noget nyt job på min nyhedskanal. I dag så spiller vi noget Grand Turismo Sport. Og også jeg er rigtig glad nytår til jer. Jeg håber I får et rigtig godt nytår. Ja, det er nytårsdag og jeg spiller noget Grand Turismo Sport her. I så lige da jeg lang video. Det var ret lang video. Vi fortsætter bare. Vi skal spille vores første kamp, tror jeg. Jo, første kamp. Jo, vores første bil. Mitsubishi, ja. Ja, jeg er ret sikker på, at det mærket hedder Mitsubishi. Ellers så skriv ned i kommentarfeltet, hvad for en bil det er. Det står her. Mitsubishi Lancer Evolution Final Edition 2015. Ja. Det var vores første bil. Okay. Jeg har ikke prøvet det her spil før. Det er helt nyt for mig, altså. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre sådan noget der. Jeg ved ikke, hvordan jeg kører sådan noget der. Jeg tror ikke noget, det jeg får instruktion til. Jeg skipper bare det her. Det tænker jeg ikke, det er sådan noget vigtigt noget. Okay, ja. Ja, hvad skal vi? Okay, så vi kan tage nogle missioner og sådan noget her. Ja. Okay. Du kan få den der bil der. Nej, det var fedt, hvis du får den der bil. Single race, vil jeg være. Lad os lige prøve at tage single race. For ligesom at lige øve os til det her. Så skal vi lige spørge, hvad vi kan tage, noget amerikansk, kroatisk, eller noget amerikansk igen. Vi prøver noget kroatisk. Okay, og så er der nogle forskellige ruter her i Kroatien. Vi kan tage noget bjerg noget, og vi kan tage noget landskab og noget hav, vi tager noget hav. Okay, og så skal vi vælge, hvilken tid på dagen, eller sådan noget, ja. Eller hvad, det kan jeg ikke forstå, ja, jo, hvilken tid på dagen, det skal være, ja. Okay. Lad jeg sige, det skal være, her, klokken 1. Okay, og så skal vi vælge, så kan vi vælge mellem alle biler i de her single player. Okay, fedt nu. Okay, den her, hvad med den her bil? Fedt nu. Alfa Romeo. Volkswagen. Ej, det er faktisk en ret fed bil, det der. En ret fed bil. Toyota. Volkswagen. jeg burde vælge en Volkswagen, men jeg tror ikke. Mazda. Jeg tænkte, enten den er Mazda, der er ret flot, den kører sig også virkelig godt, eller sådan der. Skal vi se. Det var speed 4,2, acceleration 3,4, braking 1,9. Okay. Og Volkswagen, det er meget lavt, ikke? Vi tager bare en Volkswagen. Hvorfor ikke? Okay, så nu skal vi vælge farve på den. Den der farve herfra, den tager vi. Automatgear manual, vi tager automatgear, vi gider ikke det der med gear. Det skal bare gøres automatisk. Begynder. Jo, jeg begynder i det her. Jeg kan ikke finde ud af det her spil, det kan jeg ikke. Okay. Så vores Volkswagen, jeg tror det er World's Gold farve med en automatgear kommer. Skal køre på de kroatiske veje klokken 1. Jeg ved ikke, om vi kommer til at finde med den her bil. Vi er nummer 8 i startfeltet. Det er fint nok, så er vi ikke den helt værste. Det er fint nok. Så lad os komme ind. Man kan rette lige den bil med. Så bilerne og sådan der, det ser virkelig realistisk ud. Beginner, jeg har ikke prøvet det at spille før. Left stick,
Okay, de der to, eller motions, okay, så okay, så det er hver ben, så når man skal dreje, om vi vil dreje med den her, eller om vi vil dreje med bare controlleren, eller vi dreje med den, vi vil gerne dreje med controlleren, godt så, så hvad er det, okay, jeg vil se firkant, her det er bremse og kryds, det start. Og her det er R2, det er start, og L2, det er okay, den ting, vi tager det fra. Det er også så er det bare, fordi jeg plejer at spille FIFA og sådan noget der. Så. Og der, når man skal løbe hurtigt, så er det R2, så det har lidt vendt mig til at bruge R2 og sådan noget der. Så kan vi se her. Så, hvad er det hvad? Det kan jeg ikke forstå. Hvad er hvad? Men kan vi tilbage til dig? Var det ikke break R2? Det var ikke L2. Det ser jeg. Options. Okay, det er også lidt meget. Så vi lærer det hen ad vejen. Altså, så starter vi løbet, og så må vi få op det er. Jo, det er fedt. Okay. Okay. Det er ikke sådan en hurtig bil, jeg har med. Det er meget fordi, når man kan dreje på controlleren og sådan noget der. Og vi skal frem til. Okay. Hvad er det, der? Jeg er på en 8. plads. Jeg er 7. plads. 7. plads. Det er et plads. Nej. Fuck. Okay. Vi er på 8. plads igen. Vi tager. Okay. Så lige tager vi deres lille. Det er helt ærligt, eller hvad? Hop. Nu er det kører. Kør. Okay. Bare det sådan, ja. Okay, det er ikke køring her, fordi det er meget dyre bil, det er sådan her. Okay, der står også nogle programmer, som jeg endnu ikke kunne spørge det. Det er ret fedt. Jeg har fået 4. plads, det er der. Nej, jeg tager over hele tiden. Det er helt klart. Den her voldsang, den kører ret hurtigt. Jeg tror ikke, vi kører så hurtigt. Vi kører over nogle, vi kører over hele nogle spillere, som alligevel har nok har ud. Det er godt, at køre det på, jeg nok. Den der bil lige foran os.
Jeg har ikke kørt ind i nogle biler, fordi det er sådan, at jeg tænkte, at der er nogle biler, der fylder ikke ud. Det er sådan, at jeg tænkte, at vi ødelagt. Vi prøver at lade være med, at vi skal komme. Kan vi køre udenom dig? Er det Mercedes? Nej, det er lige en Aston Martin. Kom, vi kører indenom. Vi sikrer det. Nej, hvad? Så over her. Okay, vi er i det sidste lap nu, og vi skal overhælde nu. Og vi vil gerne vinde. Overhælder. Om 3, 2, 1, og vi har overhælder. Fedt nok. Break. Jeg tænker på, at jeg er ret god til det her spil. Jeg tænkte, det første, jeg prøver. Nu er også, at jeg kan begynde og sådan noget der. Jeg vinder mit første. Nej! Nu er det tæt på. Okay, så er det tæt på en overhæve. Han er lige i røven der. Jeg kan lige se over sådan, men der. Okay. Nu kommer der en mini, tror jeg, der. Det er bare langt væk fra dem. Okay, så nu er det det aller sidste meter inden i ødelsen. Og nu... vi vandt! Finish! Sådan der. Vi vandt med på en tid. Okay, så han var 1 minut bag os. Fedt nok. Wow, okay. Vi overlevede her fra 8. pladsen, vi stod, op til 1. pladsen. Med en Volkswagen Golf. Det er lige ret godt, det tænker jeg. Og så har vi også vundet trofæet First Victory. Fedt nok. Okay. Det er fint nok. Okay, det er også ikke jo, det der er. Okay. Det var her, vi kom på 8. pladsen. Og så gik det bare stejlt opad. Ja. Og så gik det lidt mindre stejlt opad. Så det er fint for stærkt op, og så her så var det bare konkurrence mellem ham der og brasilianeren. Ja. Okay, close det. Okay. Det var fedt. Gå lige ud af det her. Altså, hvis I synes, vi begynder at lave noget ferie her, altså noget med at sådan en karriere mode inde i det her spil, så bare så giv den her video et kæmpe stort like. Hvis I synes, I skal lave en serie med det her. Eller hvis I synes, I skal spille et andet spil, som I synes, jeg skal spille, som er et godt spil. Som I synes, at jeg bare skal lave en video om. Så skriv ned i kommentarfeltet, hvad for et spil I synes, jeg skal spille. Ellers så bare smæk et kæmpe stort like på den her video. En masse like på den her video. Så jeg kan lave flere af de her Gran Turismo Sport. Lad os bare have et godt nytår. Og have et godt nytår. Og god jul. Og ja, god, ja. I hvert fald have et godt nytår. Og så have et godt liv. Og alt det andet, ja. Vi ses.